Det er blevet tid til en gyser. Et af de steder, hvor vældig mange går galt i byen i det her stof, det er Environment Store-modellen. Den er faktisk ikke særlig kompliceret. Man skal bare huske, at et variable environment, hvad er det, det gør? Det fortæller os for enhver variabel, hvad for en lokation variablen er bundet til. Så der er også lige den her next prior, som fortæller os, hvad næste ledige lokation er. Man kan tænke på et variable environment som værende vores symboltabel. Eller rettere, det er vores symboltabel for variabler, som giver os adresserne af hver enkelt variabel. Og vores store fortæller os, hvad der står på adresserne. Vores store, som er en funktion fra lokationer til værdier, er vores lagerindhold. Og det er bare, hvad det er. Procedure environments. Hvad er med dem? Jo, et procedure environment, ja, der afhænger det af, hvad for nogle scope-regler vi har fat i. For fuldt statiske scope-regler, så er et procedure environment, så er det en funktion. En parcel funktion fra procedurenavne til tripler af kommandoer. Variable environment og procedure environment, hvor de her to, de angiver de gamle bindinger, som vi skal grave frem, nemlig bindingerne fra erklæringstidspunktet. Og her er det værd at huske, at et procedure environment, det er den anden del af vores symboltabel, nemlig symboltabellen for procedurer. Og når man implementerer sin semantik, så er det jo faktisk bare disse tre størrelser, symboltabel for variabler, symboltabel for procedurer og lagerindhold, vi skal kunne gøre rede for i vores implementation. Så faktisk er det ikke så underligt endda den her Environment Store-model. Men der er mange, der klarer sig. Et af de steder, hvor der er mange, der går galt i byen, det er med sådan noget her og sådan noget her. Det er ikke det samme. Der er vældig mange, der færdes rundt ude i skoven og siger, at det er det samme. Nej. NV, det er mængden af mulige variable environments. Det er mængden af partielle funktioner fra var for en next til log. Det er mængden af mulige variable environments. Og NV, det er et bestemt variable environment. NV er et element i NV. Så lille NV er et bestemt, betegner altid et bestemt givet variable environment. Nogen siger, uha, det kan jeg slet ikke rumme det her. Men så tænk om, I forvækster formodentlig ikke 3 og mængden af naturlige tal. Det er helt klart, at 3 er et element i mængden af naturlige tal. Der er ingen, der siger, at 3 er lige ved en. Det her, det er en mængde. Det her, det er et element i den der mængde. Sådan er det. Et sted, hvor der er store og lange og rige traditioner for forvirring og meningsløshed, det er, når det kommer til transitionsregler. Noget, som vældig mange studerende gennem generationerne har set stort på, det er transitionsregler. Skal være homogene. Det er der vældig mange studerende, der ser stort på. Hvad mener jeg med, at de skal være homogene? Jo,
Lad os prøve at høre en studerende, som ikke tænker over det her. Hvad han eller hun tænker? Han eller hun tænker, ja, jo, men altså, hvis jeg har sådan noget som skib, hvordan skal transitionsreglen for skib være? Skib, jamen den tager et store, og så giver mig det samme store. Jeg behøver ikke at skrive noget om procedure-environment og variable-environment. De bliver jo alligevel ikke lavet om. Så væk med dem. Og lige sådan, hvis nu det var sekventiel sammensætning. Hvis jeg havde sådan noget som S1, som giver mig et endre store, og S2 giver mig et endre store, så ved jeg, at S1 efterfulgt af S2 giver mig det her ændrede store. Det er jo bare sekventiel sammensætning. Der er ikke noget procedurekald. Jeg behøver ikke at skrive noget her, eller her, eller her. Det er forkert. Environment skal altid være med. Jeg skal skrive NV og NP til venstre for en bom. De skal være med. Der er ingen vej udenom. Her skal der også stå NV, NP og så en bom, og her skal stå NV, NP og så en bom. Hvorfor skal det det? Det bliver slet ikke nævnt i reglen. Åh, siger jeg. Det kan godt være, det ikke bliver nævnt direkte i reglen, men prøv så lige at udføre sådan noget som call P efterfulgt af skib. Når jeg skal udføre call P efterfulgt af skib, så får jeg brug for, at kunne finde den her transition og kende mit procedure-environment. For at kunne udføre det her kald. Og hvis vi kigger på sådan noget som call P efterfulgt, at vi sætter x lige med 47, så kan vi se, at for at kunne konkludere den her transition, så er jeg nødt til at kende procedure-environmentet, for det skal jeg bruge for at kunne finde ud af, hvordan det ser ud med kaldet. Og jeg er nødt til at kende variable-environmentet, for det er jeg nødt til at kende for at kunne forstå min tildeling her. Transitionsregler skal være homogene. En hver transition for kommandoer skal have de samme komponenter i reglen, og der skal stå samme slags ting til venstre for bommen. Der er ingen undtagelser. Selvom der er mange traditioner for det modsatte, transitionsregler skal være homogene, for ellers kan de ingenting bruges til. Der er endnu en ting, jeg godt vil påpege her i gyseren. Det er, at udtryk, de skal evalueres i regler. Der er også en stor tradition for, at studerende skriver sådan nogle skovregler, som den her. FB, then S1, else S2, store giver mig store mærke. Så siger de, hvis nu B den er lige med sand, så skal jeg udføre S1. Store mærke. Det kan godt være, at de studerende ikke kommer så langt ind i skoven. Det kan godt være, at de ved, at der skal jo være variable procedure environments til venstre for bommen. Det kan godt være, at de ikke er så langt ind i skoven, men de skriver alligevel. Ups. De skriver alligevel det der. Men det booleske udtryk skal jo ikke være syntaktisk lige med sand. B kunne jo være 2 plus 2 lige 4. Nej, det der skal stå, det skal være, at at give mine variabelbindinger og mit store, så vil B evaluere til værdien sand. Der er forbløffende mange, der tænker underligt om de her sidebetingelser.
Vi har en semantik for booleske udtryk, som fortæller, hvordan booleske udtryk evalueres. Det er den, vi skal bruge. Der skal ikke stå B eller limet. Sand. Det er endnu et sted, som fører folk ud i skoven. Og det er altså en lidt kedelig skov. Den sidste ting, jeg vil nævne, det er den her med skovbriller. Der er vældig mange, der ikke tænker over, at skovbriller, de har en systematik. Der er ikke bare nogle tilfældige konventioner, vi er fat i. Hvis jeg har at gøre med rent dynamiske skovbriller, hvad skal jeg så huske, når jeg slår op i mit proceduren, så skal jeg bare huske kroppen. Det er kun kroppen, jeg skal have information at vide om. Hvis jeg har blandede skovbriller, hvor der er statiske skovbriller for variabler og dynamiske skovbriller for procedurer, så skal jeg huske det gamle variabelenvarmet fra erklæringstidspunktet, fordi jeg har statiske skovbriller for variabler. Hvis jeg har fuldt statiske skovbriller, så skal jeg, når jeg har en procedure, jeg vil have information om, så skal jeg kunne få både at vide, hvad variabelbindingerne var, da P blev erklæret, og hvad procedurebindingerne de var, da P blev erklæret. Og det er netop her, i forskellen på definitionerne af NFP, at vi kan se forskel på skovbrillerne. Og vi kan se det også, den måde, vi bruger NFP på, og det gør vi i kaldsreglerne. Så det er der, man skal sætte ind for at forstå, hvordan vi kan beskrive de forskellige skovbriller i det her setup. Det sidste, jeg gerne vil nævne her, det er et andet sted, som ofte tænder studerende på lange vandringer i skoven. Det er spørgsmålet, hvad er det? En sproglig konstruktion. Kan ændre på. Sagt på en anden måde. Hvis jeg har en kommando, S, hvad kan den så ændre på? Kan den ændre på environment? Eller kan den ændre på store? Eller kan den ændre på begge dele? En kommando, den ændrer kun på store, fordi den kan ændre variables værdier. Og variables værdier, de er bestemt af, hvad der står i store. Men en erklæring, den ændrer både på variable environmentet og på store, fordi den indfører nye variable bindinger. Efter en variable erklæring er det simpelthen nye bindinger, og den giver faktisk også variabler, nemlig de nye variabler. Værdier. Så på grund af at vi indfører nye bindinger, så ændrer vi på variable environment, og fordi de nye variabler, vi erklærer, de får værdier, så ændrer vi på store. Og det er vigtigt at huske, hvilke komponenter i vores environment store model, som de forskellige sproglige konstruktioner ændrer på. Hvis vi tager sådan noget som procedurerklæringer, hvad ændrer de på? De ændrer selvfølgelig kun på procedureenvironmentet, fordi de indfører nye procedurebindinger. Men det ændrer ikke på store og erklærer nye procedurer. Der er ikke nogen variabler, der forandrer værdier. Og det her spørgsmål, hvad er det en sproglig konstruktion kan ændre på? Det er spørgsmålet, man bliver nødt til at besvare, hvis man skal bruge environment store-modellen eller en variation heraf
men når man selv skal lave semantik for et sprog, man selv designer. Og der er man nødt til at have et meget kvalificeret svar på, på det her spørgsmål, for ellers så går man lange ture i skoven.